Vi tager gedeskæg og lægger det sammen med lampeskærm. Så minus 7. rod af en abe. Nej, det var undskyld. Og så bliver det jo selvfølgelig en hammer. En lille potens. Det kan være ham der sure kur eller sådan noget, ikke? Så kunne han sidde sådan her eller sådan noget. Bare sådan, så man får et kort billede.